Tony, lige sæt spring. Au. Hvad for noget? Der er noget galt. Nej, den gik ud. Nej, jeg har mit, jeg har sagt mit. Gør så vi kan se det, Tony. Ja, Johnny, det skal nok blive sjovt. Ikke ind foran, ikke ind foran. Jeg har lavet, hvad jeg har reflekser. Hvor sjovt synes I det er? Jeg synes det var meget morsomt. Jeg har en til, hvis du skal være. Jeg var da bare glad ved mine reflekser. Længe bare så noget. Meget længe. Let's bitches! Sidst du sprøjter det på mig, mand. Der kunne ikke se noget i en time. Der er skyld på